Hvis jeg ikke vidste bedre, ville jeg sige, at det her var Kanes værk. Spencer og jeg, vi har en fast tradition hver tirsdag eftermiddag. Vi spiller tennis, men sidste gang da vi spillede, var der problemer. Lige da jeg skulle serve, skete det der ikke måske, for jeg skød så hårdt til bolden, at jeg mistede kontrol.